Forklar, hvordan kroppen under normale omstændigheder regulerer blodsukkeret. Når vi har et højt blodsukker, sker der en respons i pankreas under normale omstændigheder, hvis man ikke lider af blodsukker. Pankreas udskiller insulin ud i blodbanerne, som sætter sig på cellernes insulinreceptorer. Disse receptorer fortæller cellerne, at den skal fremprovokere transportproteiner ud til cellemembranen, så den kan modtage glukosen fra blodbanen. Det er med til at få blodsukkerniveauet i blodet til at falde. Glukosen bliver omdannet til energi i cellerne igennem mitokondrierne og cytoplasma, som derved opbygger ATP. Ved siden af dette stimulerer insulin også glykogenformationen i leveren. Når blodsukkeret er lavt, bliver der sendt glukagon, som er et hormon, ud fra hjernen. Glukagon kommer over i pankreas, og glukagon fortsætter således fra pankreas over i leveren. Dette hormon har nu nået sit mål i leveren, og her aktiverer den så glukagen, som er fordelt i leveren. Glukagen omdannes til glukose, og blodsukkeret stiger herefter i blodbanen. Forklar sygdommen diabetes mellitus type 1. Diabetes type 1 er en autoimmun sygdom. Det hedder det, fordi kroppens eget immunforsvar går ind og angriber de betaceller, som befinder sig i pankreas, og som er med til at danne insulin. Der kan være forskellige årsager til, at dette sker, f.eks. en virusinfektion. Nogle viruser kan gå ind i betacellerne og leve derinde. Kroppens eget immunforsvar sender således blodlegemer, hvide blodlegemer ind, og også kaldet leukocytter ind for at angribe disse fremmedceller. Alt dette sker, uden der er symptomer i kroppen, indtil der kun er 10% af betacellerne tilbage i pankreas. Nu mister pankreas muligheden for at sende insulin ud i blodbanen, og så kommer der symptomer på diabetes mellitus type 1 i form af ureguleret blodsukker. Når kroppen når hertil, udvikler sygdommen sig hurtigt, alt fra få dage til enkelte uger. Hvorfor ser Gurli dårligt? Vi får at vide, at Gurli har haft diabetes type 1 i 50 år, og i denne tid har hun fået en af sine diabetiske komplikationer, diabetes retinopati. Dette sker, når øjets kar mangler ilt, og der således dannes flere århindekar, som fletter sig ind over nethinden. Da lyset udefra skal igennem flere kar, inden det når ind til sansecellerne, bliver synet nedsat. Hvis hun ligeledes har forhøjet blodtryk, kan det være med til, at karrene i øjet brister, og synet bliver svækket yderligere. Alt dette medfører, at synet bliver sløret, tåget ved blindeområdet, og i værste tilfælde kan det medføre blindhed. Gurli har influenza-lignende symptomer. Forklar, hvorfor Gitte observerer for hypoglykemi. Gitte observerer for hypoglykemi, fordi flere af symptomerne for tilstanden er til stede. Vi får at vide, at Gurli oplever træthed, nedsat appetit, hyppige vandladninger og har følt tørst. Der har ligeledes været observeret målinger af hendes blodsukker de sidste 2 dage, som viser 14 millimol per liter. Hvis Gurli udvikler influenza, og du måler en temperatur på 39 grader, hvilke overvejelser og handlinger gør du? Når vi ser et eksempel som Gurli, og vi observerer som Gitte gør, skal der være nogle alarmklokker, som begynder at ringe. Det næste, som sker, er, at vi begynder at finde ud af, hvad der forårsager den ændring fra den habituelle tilstand hos Gurli. Vi begynder at topsinde og starte et tværfælles fællesskab op med andre faggrupper ved at ringe efter en sygeplejerske. Vi vil bruge isbar i vores kommunikation med sygeplejersken, så vi hurtigt og præcist kan få taget hånd om denne situation, før den udvikler sig til noget fatalt. Hvis Gurli er ved at få en infektion, ved vi også, at der skal mere insulin, da hver ekstra temperaturøgning øger nødvendigheden for mere insulin i blodet. Hvilken faglig overvejelse og handlinger vil du gøre, hvis du blev bekendt med Gurlis fodsår? Hvis vi var bekendt med Gurlis fodsår, vil vi vide, at det vil være svært for hende at få helet såret af sig selv. Dette skyldes, at forsyningen af ilt og næringsstoffer i fødderne er nedsat hos diabetikere. Vi vil være nødsat til at kontakte en sårsygeplejerske eller læge, som kan komme og kigge på foden. Der skal startes et sårplejeforløb op, som tager hånd omkring såret, fordi problemet det udvikler sig. Såret vil ligeledes udvikle sig til en infektion i det værste tilfælde, hvis det ikke bliver fanget tidligere. Det kan således også udvikle sig til en tilstand, som hedder Charcots i foden. Og hvis vi ikke fanger det i tide, og behandlingen den er ordentlig, så vil vi være nødt til at amputere. Og her har vi så min sygeplejeproces, så man kan trykke på spacebaren for at se yderligere.